Vi har tidligere haft Carl i studiet, hvor han har fortalt om New Zealand. Nu vil vi i dag prøve at kigge lidt mere på de seværdigheder, de havde fornøjelsen af at opleve på deres rejse. Så vi siger velkommen til endnu en tur til New Zealand, og også velkommen til dig, Carl. Og hvordan planlægger man så sådan en rejse? Ja, planlæggende sådan en rejse, det er for så vidt ganske enkelt. Man kan vælge mange måder at gøre det på. Men jeg ringede ind til et rejsebureau og sagde, at jeg vil gerne have en tur til New Zealand. Og se så meget som muligt dernede i 3 uger. Og så vil vi gerne rejse rundt i en autocamper. Hvordan havde I tænkt jer det? Og så kommer de tilbage med et program, og så kigger jeg på det program der, og så retter jeg det til, som jeg synes, at det skal rettes til. Og det er jo altså baseret på, at jeg har været dernede flere gange før, og jeg ved, hvad det er, jeg vil se, og hvad jeg vil ud og vise min kone det første gang, hun skulle derned. Og så by and by, så sammen med rejsebureauet, så finder vi ud af, hvad gør vi? Og i det her tilfælde, der var det ganske enkelt, fordi vi havde en camper stående i Christchurch, og så skulle vi organisere flybilletterne derned. Hvordan rejste I? I rejste fra København, og hvad så? Ja, altså man kan sagtens rejse ud til Auckland i et hug. Ja. Og det er temmelig dumt, medmindre man har meget, meget, meget travlt. Jeg har gjort det et par gange, og det tager 24 timer. Man er fuldstændig ødelagt af jetlag bagefter. Men hvad så? Så derfor så rejste vi via Frankfurt, og grund til, at det er Frankfurt, det er fordi, det er den nav, hvorfra flyene går den retning over. Og så landede vi i første omgang i Singapore. Og Singapore, det er en ganske udmærket by. Den er ren, den er sikker, og den er meget smuk også. Og så er temperaturen ganske udmærket. Hvor her har sat termostaten på 27 grader, det er det stort set året rundt. Den ligger lige nord for ækvator. Og Singapore, der blev vi så et par dage og gik lidt rundt og kiggede på seværdighederne. Jeg har været der mange gange før, og så kunne jeg så vise min kone rundt i Singapore. Og blandt andet gå ind på det berømte Raffles Hotel og gå ned og se The Sea Lion, eller Mare Lion, som de kalder den nede ved havnen. Det er deres vartegn. Og det hele taget træsk rundt i Singapore. Jo, men det er alligevel ikke lidt frustrerende at skal prøve at opleve så stor en by på så kort tid. Fordi det næste stop, det var jo i til Sydney i Australien. Jo, det kan man da sagtens sige. Nu var hovedformålet, det var jo altså New Zealand. Og derfor så skulle vi bare ned for, jeg bruger udtrykket, at dekomprimere. Altså komme over den jetlag, som man har, når man rejser meget langt østover. Hvor langt de tog det så fra Singapore til Sydney? Det tager omkring 8-10 timer. Ja. Og så er det videre stykke fra Sydney til New Zealand? Det tager ikke mere end 2-3 timer. Men i Sydney, der var vi også et par dage. Ja. Fordi vi skulle derud og kigge på havnen og operahus og de sædvanlige ting og sager, man kan se dernede. Sydney kan blandt andet byde på noget af det bedste mad fra havet, man overhovedet kan få. De har nogle fantastiske østers blandt andet. Men da I så kom til New Zealand, hvor startede I så jeres rundrejse? Jamen, så startede vi i Christchurch, og det er den by, en ret stor by, der ligger sådan lige midt på Sydøen. Og der fik vi faktisk et hotel lige i nærheden af deres domkirke. Og grund til, at jeg nævner domkirken, det er jo, at det var den, der blev meget svært beskadiget under et jordskælv her for ganske kort tid siden. Hvad besøgte I efter, I havde været ved domkirken? Ja, der gik vi lidt rundt i byen. Den har en meget stor udstrækning. Og noget af det første, vi skulle, det var, at vi skulle modtage den her camper, som vi jo havde lejet af et firma, der i øvrigt hed Kea. Og Kea, det er navnet på en papegøje, der er unik for New Zealand. Ja. Og en camper, det er en, det her tilfælde, der var det en stor Ford varebil, der var bygget om, sådan at den havde både køkken, toilet, bad, køjer og det hele. Men da I havde fået den her camper, begav jeg så straks ud i naturen? Kørte omgående, ud? Ja. Og hvor kørte I så hen? Vi kørte sydvest over, ja. Fordi vi ville gerne igennem nogle af de newzealandske landskaber. Ja. Og de er jo formidabelt smukke med nogle meget, meget, meget store søer, der har en nærmest turkis farve. Og
Målet var i første omgang The Southern Alps. Og de sydlige alper, det er et område, et bjergområde, der er større end de europæiske alper i udstrækning. Og det højeste bjerg, det er Mount Cook på over 3.700 meters højde. Og der er også mange bjergbestigere, der skal op og kigge på toppen af det, og der er også mange af dem, der kommer galt afsted. Så man har en speciel redningshelikopter til at hente dem ned, hver gang det går galt. Hvordan var trafikken derude af? Trafikken, den var ganske udmærket. Der var blandt andet en lidt usædvanlig trafik, nemlig får. Ja. Og får, de har forkørselsret, fordi der er så ufattelig mange af dem, og ja, de spærrer det hele. Og det accepterer man bare, og så holder man og venter ind til de får, de er blevet drevet af vejen. Ja. Hvor brede var de der vejbaner? De var brede. Gennemgående så er vejene særdeles udmærket. Der er absolut ikke noget at klage på. Man kører i venstre side, okay, men at vejene er i formidabel god stand. Ja. Men lige med hensyn til de der får, kan man så risikere, at de løber ind i bilen og sådan noget, eller begiver de bare ganske langsomt afsted? Fårene har forkørselsret, okay, helt klart. Ja. Vi holder stille, og så må de ellers gå udenom. Ja. Og fårehyrderne og fårehundene, der har totalt tjek på det der lille nummer, dirigerer den. Hvor gik rejsen så videre hen? Så gik vi igennem nogle af de her fantastiske bjerglandskaber og ned til noget, der hedder Fjordland. Ja. Og Fjordland, det er nok med et lille låneord for norsk fjord. Ja. Fordi de har en masse fjord dernede. Ja. Og selvfølgelig var der en masse får dernede i Fjordland også, og de havde et veterantog, ja, dernede, som nogle frivillige holdt i gang, og det kunne man så komme ud med. Og køre med. Men vi havde et ganske specielt mål. Og hvad var det? Og det mål, det hed Milford Sound. Ja. Det er en af de meget store seværdigheder i New Zealand. Og grunden til, at det er en stor seværdighed, det er for det første, så er det ekstremt naturskønt. Ja. For det andet, så blev det opdaget ved lidt af en tilfældighed, ja, af de gamle søfarere. Man må huske, når de sejlede op på vestsiden af Sydøen, så var de ret tæt på, fordi de gerne ville kortlægge. Hvis så kom en vestenstorm, så havde de ikke nogen mulighed for at sejle væk fra stormen, fordi de havde jo ikke nogen motorer, de havde kun sejlene. Og derfor var det lykken, hvis der kom sådan en vestenstorm, at der lige pludselig var en fjord, hvor man kunne lade sig blæse ind og gå i læ af bjergene. Man kommer til en bjergkam, og så kan man ikke komme længere. Og der holder man sig lige lidt og sunder sig. Og så får man besøg af en af de endemiske fugleracer i New Zealand, nemlig kærepapegøjen. Ja. Og kæren, den kommer sådan vraltende over imod en med sådan vingerne lidt ud til siden, og så hopper den op på bilen og går i gang med at prøve, om den kan æde radioantennen eller hive vinduesviskerne af, og hvad den nu ellers skal finde på. Så da de havde øvet sig lidt på det, så blev de altså jaget væk. Ja. Og så fandt vi hul i bjergsiden. Og det kørte vi så ned igen. Ja. Det var en råt udhugget tunnel, der gik igennem bjerget. Og ud på den anden side, der var en meget, meget høj bjergvæg, hvor der var hundredvis af små vandfald, der løb ned langs med. Og det var meget, meget naturskønt. Ja. Nede ved Milford Sound, der køber man sig så en rundtur med en turbåd. Ja. Det er jo selvfølgelig rent turistik, men det er en oplevelse, som man absolut ikke må være foruden. Når vi nu ser, jeg holder lige ved de der billeder, hvor der ligesom er nogle, er det nogle dyr, der ligger der? Det er nogle dyr. Ja. Det er søløve og sæler, der ligger der, og som søløve og sæler gør, så flader de helt ud på stenene, og så snorker de dagen væk. Ja. Og en gang imellem, så glider de på hovedet ned i vandet og henter sig en fisk, og så kommer de op og slås lidt om, hvem der skal have hvilken soveplads, og så fortsætter de, hvor de slap med deres lur. Milford Sound er så flot, så den mageligt kan måle sig med de norske fjorde. Men hvis vi nu ligesom skal bevæge os lidt længere dernede mod sydpå, hvad skal vi så især være opmærksom på, eller hvad man gerne vil se? Landskaberne igen. Landskaberne igen og igen. Og vi var næsten så langt sydpå, som vi overhovedet kunne komme. Ja. Blandt andet så står vi ved vejskilt, der så viser, hvor
langt der til London og New York og Japan og hvad ved jeg. Det er meget almindeligt, de der landskaber eller de der vejskilte. Men når vi har været dernede ved noget, der hedder Bluff, så drejede vi nordpå igen. Ja. Og så kørte vi op igennem de forskellige byer, som vi nu fandt undervejs. Det var ikke, fordi vi gik specielt efter byer, for en stor by, ja, okay, det er mange gange en stor by. Vi gik efter landskaberne, og vi gik efter, hvad vi kunne se. Hvis vi ser den der statue, hvad er det så, den illustrerer? Den illustrerer de soldater, der har mistet livet i kamp for ikke fædrelandet, for New Zealand var jo ikke truet, men landet var jo en del af Commonwealth. Og derfor blev deres unge mænd inddraget i de krige, som englænderne deltog i, 1. og 2. verdenskrig for eksempel, Vietnamkrigen og mange andre krige. Og der er så nogle mindesmærker der, hvor man ser en newzealandsk soldat. Og så står der meget ofte, der står lest vi forget, for at vi ikke skal glemme. Nu siger du selv, at I så begyndte at køre nordpå igen. Ja. Hvad var så det, I ønskede at se på der? Ja, vi havde jo et specielt mål. For det første så kørte vi forbi alle de her mange, mange flotte søer og bjerglandskaber, vandfald og broer, og jeg skal komme efter dig. Men det vi i virkeligheden også var ude efter, det var, at vi skulle op og se en gletsjer. Ja. Og den er ret berømt på New Zealand. Det er Franz Josef gletsjeren. Ja. De har flere gletsjer, og for at komme ud i nærheden af gletsjeren der, så går man jo igennem noget parkområde, ret vildt gjort, og der er deres national planter, bregnerne. Der er masser af bregnetræer, og det er jo sådan noget ganske specielt for os at se på, fordi bregnerne, det er jo en urgammel plante, helt tilbage fra dinoernes tid. Det var dengang dinosaurerne, de åd dem og lavede dem til benzin senere hen. Er der ellers andre planter, du vil trække frem i oplevet på New Zealand? Nej, så meget forstand har jeg ikke på flora, at jeg kan nævne nogen specielt. Jeg vil kun sige, at når vi er deroppe ved gletsjeren og kigger på de her meget specielle bregner og bregnetræerne, så kan jeg da nævne, at gletsjeren er en meget stor gletsjer, og den bevæger sig til forskel fra de fleste andre gletsjer, så bevæger den sig temmelig meget, samtidig helt op til en meter om dagen. Så man skal ikke bare lige kravle op på den. Nej. Men hvis vi fortsætter der nordpå, ja, hvad så? Så kommer vi igennem forskellige byer. Der er nogle af dem, de er ret turistede, og vi oplever det også et sted, hvor der er den længste hængebro på hele New Zealand. Ja. Det er sådan en fyr, der svejer frem og tilbage, og så går man ind over en temmelig voldsom flod, der bruser og håber, at skidte holder, og man holder sig fast. Hvor lang var den? Den er 400 meter lang. Ja. Og hvis man ville over i en fart, så kunne man jo altså blive immonteret et seletøj, og så kører ligesom en anden togbanevogn i fuld fart tværs over floden. Vi kører videre nordpå og passerer blandt andet en meget, meget lille kirke og ind til flere flotte søer. Og ender endelig i den nordligste af byerne på Sydøen. Den hedder Picton. Og Picton, det er faktisk den by, som er udgangspunktet for at besøge Nordøen. Det var sådan, at for at komme fra den ene til den anden, så skulle man med en færge, og det var nogle timer at sejle over der. Og ja, der måtte vi jo selv hoste op med en færgebillet, for det var ikke med i det oprindelige arrangement. Hvor lang var den tur? Den varede et par timer. Den er ikke, fordi den er så forfærdelig lang, men Picton ligger her, og den kører vi herover til Wellington. Nu er I så sejlet over til Nordøen. Hvad var jeres mål så? Ja, så gik vi nordover, fordi nu skulle vi op og se på bjerge og vulkaner. Men inden da, så kiggede vi os lige omkring i Wellington. Ja, og hvad så I der? Der var blandt andet op og se en botanisk have, der ligger på toppen af et bjerg. Ja. Og man kommer derop ved hjælp af en tandhjulsbane. Og der er en storslået udsigt over landet nedenunder. Hvis man vil have endnu mere udsigt, så er der også et astronomisk observatorium med en gammel kikkert. Den fik vi desværre ikke lov til at prøve, men vi kom der rundt og se de forskellige blomster. Ja, hvad er det for nogle blomster? I bare dog vidste, hvad de hed alle sammen, men jeg kan nøjes med at sige, at de er flotte. Det er så langt min evne inden for det botaniske rækker.
Men lad os så begynde at køre længere deroppe af, og så komme op til vulkanområderne. Vi kører videre op, som man jo kan se, så er det et meget, meget bakket landskab, vi har her. Og her har vi så den allerførste vulkan. Det er det, man typisk forstår ved en vulkan, altså en keglevulkan. Da I så kørte nordpå, der siger vi her, at der også er vandfald. Var der mange af dem? Der var masser af vandfald, og det er også noget af det, som jeg godt kan lide at kigge på. Masser af floder. I øvrigt så er der jo deroppe i området, der er selvfølgelig skisportsterræn. Ja. Da vi var der, det var naturligvis en newzealandske sommer. Hvis sneen nu skulle svigte, så kører man artilleriet i stilling, sådan så turisterne har noget at løbe på. Og det er jo da egentlig meget fornuftigt set. Der er også bjergbaner, og der er selvfølgelig højfjeldshoteller. Der er alt, hvad hjertet kan begære. Ja. Og hvis vi går videre til fuglene, er det en påfugl, du har dernede? Det er en påfugl, jeg har der, ja. Og det var faktisk en af de campingpladser, vi besøgte. De havde sådan nogle påfugle der. Og hvis man gik en tur i deres baghave, så havde de også fumaroler. Og fumaroler, det er sådan nogle åndehuller fra hotspots, hvor der driver svovldampe ud, og samtidig så gårler det af kogende mudder. Efter påfuglen, der er jo nogle lamaer, er det ikke rigtigt? Jo, det, eller er, får, det er både lamaer og får. Ja. Og det vil sige, det er jo altså ikke en lama, det er en alpaka, men det er også en lamaart. Ja. Der er tre stykker, tre forskellige lamaer. Og lige netop den campingplads, der kunne man altså gå rundt og få en lille forsmag om, hvad der kom. Og så kan man selvfølgelig sige, bruger man ikke alt det her varme til noget? Og det gør man i allerhøjeste grad. Til hvad? Man genererer energi, ja. Varme, el osv. Ja. Og vi har faktisk et par eksempler her, hvor der flyver kogende vand igennem nogle render, og det bliver jo så komprimeret på en eller anden måde til damp, og bliver brugt til at drive nogle turbiner, så man får genereret el på den måde der. Hvis du ser den der, nu kalder jeg det en gejs, var det almindeligt? I nærheden af nærheden af den største by, Auckland, cirka 100 km syd for, der ligger et område, der er den største attraktion på Nordøen overhovedet. Den hedder Rotorua. Ja. Og det er en decideret hotspot. Ja. Går man ind i selve området, det er selvfølgelig vældig meget besøgt af turister, så vil man se gejsere i massevis. Ja. Og man vil se kogende mudderpøle, man vil se sedimenter, altså afsætninger af mineraler, der har dannet terrasser, og de er mangefarvede, fordi det er alle de mineraler, der bliver frigjort i det kogende vand, der kommer op, ligesom vi får kalksten i vores kedler, så bliver det afsat der på disse klippesider. Det mest imponerende, det er selvfølgelig det kogende mudder, det kogende vand. Der er søer, der koger. Der er gejsere, der sprøjter faktisk urbrudt. Og det er i det hele taget temmelig fascinerende. Ja. Drager man lidt videre. Hvad ser man så? Dernedad, så kan man komme til The Gates of Hell, helvedes porte. Og der har i nærheden for ganske få år siden, faktisk 130 år siden, været et voldsomt vulkanudbrud, der begravede et par byer. Og det blev faktisk sådan et nutidigt Pompeji, næsten. Der er ikke så mange mennesker, der heldigvis blev dræbt ved det. Men i dag kan man besøge det, hvis man har råd til at leje en helikopter og flyve ind over det. Stadigvæk må man ikke komme nær ved det. Og i The Gates of Hell, der er kogende vandløb over søer. Og for ganske kort tid siden, der var der også noget, der sprudte, altså en gejs, der virkelig ville noget, fordi den klarede 12 kubikmeter vand i sekundet. Og det var vel at mærke kogende vand. Når du fortæller det der, så kan jeg jo ikke lade være at tænke på Island. Ja. Har I så også nogle varme kilder, hvor man kan bade? Ja, det har de. Faktisk, hvis man drager op på det nordligste af Nordøen, ja. Så er der et område med nogle bassiner, ja. Hvor man alt efter personlig mod og hvad ved jeg kan døbe sig ned i det bassin, der har den temperatur, som man mener passer bedst til en temperament. Man kan lige fra, man bliver skoldet, til man sådan ned i mere normal badekarstemperatur. Hvad er det så, vi videre ser her med det lille tempel? Ja, i Rotorua, der er der også en Maori-landsby. Ja. Og
I Maori-landsbyen, der er jo forskellige bygninger, kirker, almindelige huse, små templer, og endelig så kan man jo se et Maori-show, som også kan være ganske sjovt at se. Det er rent turistik, men det er farverigt, og det er sjovt at se, så man må ikke snyde sig selv for det. Man skal følge med. Der er god musik, og der er lidt dans frem og tilbage, og publikum bliver aktiveret også. Det sidste bryder mig ikke så meget om, men okay. Gør de mange ting for turisterne? Masser. Rigtig meget. Ja. Det der med Maori-show, der er dans. Der er musik. Der er optræden. I selve Rotorua-området med gejserne, det giver jo næsten sig selv. Det er jo selvfølgelig markeret, så man kan se, hvad det er, man skal se. Der er forklaring til Maori, husene, kirkerne og så videre og så videre. Altså, der bliver gjort rigtig meget for turisterne i den forbindelse. Og det synes jeg, det er jo godt. Er det en speciel folkestamme, eller? Det er jo det, man nemlig ikke rigtig ved. Fordi de kommer sandsynligvis fra Taiwan og har draget rundt mellem de forskellige stillehavsøer, inden de endelig landede på New Zealand. Noget, man lægger meget mærke til hos Maorien, det er, at de er sådan meget... Jeg er jo fristet til at sige kvapse, men det er selvfølgelig ikke sådan specielt pænt. De er tykke. Ja. Der er godt med deller på dem, der er godt med sul på dem. Og det er sådan noget, man lægger mærke til hos næsten dem alle sammen. Nu vil vi nærme os rejsens slutpunkt. Hvad er det, vi så ser her? De dyr der? Ja, det er jo også noget, man ikke så gerne må snyde sig selv for. Nå, og hvad er det? Vi snakker jo om får. Ja. Og New Zealand og 18 millioner af slagsen. Så derfor så kan man komme ud på en fårfarm, hvor der er sådan et regulært fåreshow, hvor de forskellige racer af får, de bliver præsenteret for publikum. Og det ender med, at sådan en herre, som vi ser her i sort undertrøje, han fanger et får og klipper det, og det går stærkt. Det går meget stærkt. Og fåret har ikke en chance for at slippe væk. Hvad bruger de den der uld til? Det bliver eksporteret. Det bliver renset. Og vi kan faktisk se her... Det er ikke sådan, det bliver gjort på, selvfølgelig. Men hun er jo virkelig at spænde det. Hun er faktisk ved at spænde tråd. Ja. Og hun sidder med sådan en tørt forhul og lader den løbe imellem fingrene, og så bliver det til tråd, der bliver viklet op på en rok. Det er selvfølgelig ikke sådan, de gør det i dag, det er klart. Man har også maskiner, der kan rense skindene eller ulden og karte det, så det bliver pænt. Hvad er det sidste for billede der? Det ligner en gris. Ja, det er det jo altså ikke. Jeg tror, det er en tribut til den newzealandske fårehund. Det er en border collie. Og vi ser den også, hvor man laver et fåreshow. Man slipper nogle får ud på en græsmark, og så jager man en hund efter. Og den bliver så dirigeret af fløjtesignaler og tilråb. Og i løbet af ingen tid, så har den fået styr på fårene og samlet dem sammen og futtet dem ind i folden. En sidste ting, som man skal kigge på, inden man ser Auckland. Og hvad er det? Det er The Glowworm Caves. Kan du sige lidt kort om det? Ja, det er nogle underjordiske huler. Ja. Og ned for loftet af de her huler, der hænger sådan nogle selvlysende orme. Ja. Og når man kommer derind i bulleravende mørke, så kan man altså se dem hænge der. Man må ikke blitse eller noget andet derinde for ikke at forstyrre dem. Men det er ganske spændende at se, og det er lidt svært at finde frem til. Ja. Så man skal lige tjekke op, hvor ligger det. Men det korte og lange, så er det jo et kæmpestort land. Hvis du lige til sidst skal sige, hvad har gjort størst indtryk på dig? Det er naturen. Ja. Simpelthen. Det er naturen. Og naturen igen og igen og igen. Så det vil sige, at hvis man planlægger skal rejse derover, så må man satse på, at det er naturen, der er det afgørende. Det er helt afgørende, ja. Det er det. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville fortælle os historien om din rejse til New Zealand. Og til seerne, tak for nu og på gensyn.